Det kan måske godt hjælpe dig med at finde. Vil du være det, Peter? Men skal du vinde over spejlet? I togtrækning, så vil du godt. Alle dem! Jeg kan få det hjælp. Okay, så er det godt. Smisk! Smisk! Ja, ja. Jamen, det er mig. Det er mig. Vi kan godt vinde over dem. Ja, se de der sammen. Så er der sgu varme. Jeg finder det.